senere i dag har du nogle interviews med noget presse, og så i aften har du den store præsentation for det internationale pressekorps, der er på besøg. Som europaminister, så er det jo mit job at være Danmarks ansigt i Bruxelles og Strasbourg, og mødes med politikerne dernede og være med til at opnå resultater sammen med dem. Og det er noget, der kræver rigtig mange arbejdstimer, både i Danmark, men også når man er i udlandet. Men det er spændende, og det er sjovt, og vi har en kæmpe opgave foran os nu med formandskabet. Og jeg glæder mig helt utrolig meget til at få lov at være en del af det. Først skal du lige en tur til Polen for at lave overdragelsesceremoni. Og så er det rigtigt, så kommer du tilbage, og så har vi et 2-dages besøg af hele kommissionen med alle kommissærerne. Det danske EU-formandskab handler om at få Europa tilbage i arbejdstøjet. Det kræver blandt andet, at vi får et mere ansvarligt Europa, hvor der kommer styr på økonomien, og hvor EU-landene kommer tilbage på sporet. Let me be absolutely clear. All EU member states must comply with the rules of the treaty. Evnen til at få folk til at sætte sig omkring et bord og blive enige, selvom de er ret uenige, når de kommer til mødet, det er nok en af de ting, jeg kan. Og det er også noget, det jeg i høj grad får brug for under det danske EU-formandskab. Nu har Danmark overtaget EU-formandskabet, og det betyder, at vi har serveretten til at sætte nogle ting på dagsordenen, som vi synes er vigtige. For os så handler det om at skabe et mere ansvarligt Europa. Det betyder, at landene skal have bedre styr på deres økonomi. Men det handler også om at skabe et mere dynamisk Europa, hvor vi kan være med til at skabe arbejdspladser, ikke mindst til de mange unge, der står og mangler en. Og så handler det om et mere grønt og miljørigtigt og klimavenligt Europa. Der kan vi fra vores side være med til at sætte en stærk grøn dagsorden, og det vil vi gøre. Og endelig så handler det også om, at vi får et sikkert Europa med tryghed for alle borgere, uanset hvor de bor i EU. Jeg ved, at det næste halvår det bliver enormt hårdt, men det bliver også spændende, og det er en chance for at kunne få nogle resultater igennem. Når man brænder for at få skabt nogle arbejdspladser, når man gerne vil have et mere grønt Europa, jamen så er det for mig som europaminister en gylden mulighed for at kaste mig ud af det med al den energi, jeg har. Og det glæder jeg mig enormt meget til.